imens så finder vi mad til Yoda og lægger den derinde i. Og det bruger vi til at lokke Yoda ud, ikke også? Fordi vi vil have hans lyssværd. Vi vil have Yodas lyssværd, ikke også, skat? Ja. Okay. Tror du, vi finder ham? Tror du ikke? Det tror jeg. Jeg tror, vi finder ham. Jeg tror, han er lige herude et eller andet sted. Vi er jo meget, meget, meget langt væk fra civilisation. Jeg tror, vi finder ham, skat. Jeg tror helt sikkert, vi finder ham. Hey, hvad er det? Der er noget bag ved mig. Hvad er det? Nej. Det er noget, der er ved at spise min hjerne. Nå nej. Men lidt, jeg har ikke nogen hjerne, så det gør den ikke. Hvad er det? Okay.